Jeg skal meget kort fortælle om et af de her selvorganiserende skabende fællesskaber, som jeg elsker det, den term, den er virkelig god. Det her det er et initiativ, der sådan har to nøgleord. Ressourcer, landdistrikternes ressourcer, vel at mærke, det er faktisk nok det vigtigste. Og så unge menneskers iværksættertrang eller skabertrang. Så skal jeg jo skifte. Det er min lille disposition. Først skal jeg fortælle noget om historien bag. Så skal jeg fortælle, hvorfor man skal lave noget i weekenderne. Og så skal jeg fortælle, hvad for nogle typer mennesker, der er klar på det. Og der har jeg taget et lille kontaktannonce med mig selv med. Og så skal jeg fortælle, hvad vores allerstørste udfordring er. Og måske også sådan en global udfordring, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald en udfordring for os. Og så skal jeg stille spørgsmålet, hvad kan vi gøre ved det? For det ved jeg faktisk nemlig ikke. Billeder de siger mere end 1000 ord, men jeg bliver nødt til at knytte nogle ord på alligevel. Vi var ved at bygge et hus om, og det var ude på landet, og så skulle vi have noget hjælp til det. Og så købte jeg nogle kasser øl, og så fik jeg nogle kammerater til at smadre nogle vægge og rive et gulv op. Og så fandt vi ud af, at det var pisseskægt. Og der var en af mine venner, der er fra Iran, han sagde, at det her er den bedste måde at integrere folk på, fordi det er bare hårdt fysisk arbejde. Jeg kom ud med al min aggression, så blev jeg fri for at brænde biler af. Ikke fordi han gjorde det, det var bare... Og vi kunne hurtigt se, at vi løste noget for samfundet ved sådan at integrere og også sådan få afløb for vores egen aggression. Jeg sidder på en læsesal hele tiden, så det var bare lækkert at få lov til at have en mukkert i hånden i stedet for. Og det lærte man jo også noget af, når man brækker sådan gulv op, så er der sådan hulrum eller luft isoleret i gamle huse. Det vidste jeg ikke. Så det var sådan nogle små ting, man lærer, og det er jo fedt. Og så var det et alternativ til byture, som var det eneste, jeg foretog mig i weekenderne på daværende tidspunkt. Ja. Så hvorfor skal man overhovedet arbejde? Jeg vil gerne noget andet end læsesalene, fordi det er røvhammel kedeligt. Jeg falder i søvn ved cirka anden side. Og det er sådan, hver gang jeg sætter mig ind på læsesalen, så falder jeg i søvn. Jeg vil forstå, hvordan mine varmerør de fungerer. Og hvorfor det er, at kartofler ikke må lægges mere end 2 år ad gangen det samme sted. Det vil jeg også gerne lære at forstå. Så det er sådan nogle helt praktiske ting, der driver mig. Jeg vil gerne ses med tømmerne, som jeg ikke ses med normalt, og jeg vil gerne ses med juristerne, som jeg ikke ses med normalt, og jeg vil også gerne ses med indvandrerne, som jeg ikke ses med normalt, og de blinde og alle de der, altså, fordi jeg færdes kun med de mennesker, der lige studerer det felt, jeg selv studerer, eller arbejder med lige præcis de ting, jeg arbejder med. Så der er også det sociale udveksling i det, hvorfor man skal arbejde i weekenderne. Jeg vil gerne have noget af det, som landet de har af muligheder, som byen, som inde i byen er kriminelt. Hvis jeg tænder et bål ude på landet, så er det bare pisse hyggeligt, men hvis jeg gør det inde i byen, så er det kriminelt. Særligt hvis det er i biler. Og jeg vil også gerne kunne se, at det jeg laver, det bliver til noget konkret. Altså når man murer en mur, så er den muret, og man kan pege på den og sige, at det er en mur. Har kodet af en høne, så siger nu er den død. Og så videre. Så det er sådan helt praktiske ting, der driver, hvorfor det er, man overhovedet skal gå i gang med praktisk arbejde. Hvem gavner det så? Det har jeg haft lidt svært ved at svare på, fordi det gavner jo mig. Og jeg vil egentlig også gerne sige, at det gavner alle mennesker at være i gang med praktisk arbejde. Men man kan starte med at sige, hvorfor det gavner nogen. På landet der er der nogle ressourcer. Vi vil gerne have ressourcer, så derfor tager vi på landet. På landet der er der nogle læremuligheder ved nogle praktiske udfordringer, og vi vil gerne lære noget, så derfor tager vi på landet. Der er nogle virksomheder ude på landet, som står en kæmpe stor smed, og han er kun en gammel mand, som burde have været gået på pension, og han har masser af opgaver inden for smedje, og jeg vil gerne lære noget om smedje, så derfor tager jeg ud på landet. Landets manglende restriktioner, det der med, at man må tænde bål alle steder, og man må gerne larme helt vildt og gå nøgen rundt i skovene og sådan noget, det vil vi gerne have lov til, så derfor tager vi på landet. Og så vil jeg også gerne undgå det der med hver eneste weekend at falde i fælden, drukfælden. Og derfor flygter jeg fra byen for at komme væk fra drukfælden, for den falder jeg i hver gang, hvis ikke jeg tager ud på landet. Hvem er det til for? Er jeg gået videre? Nej, jeg er ikke gået videre. Det er stadigvæk, hvem er det til for? Nå ja, det er mig selv. Ja, det er min lille kontaktannonce. Fordi jeg er i hvert fald ret tændt på det her.
Så jeg vil prøve på at beskrive mig selv, og så kan jeg på den måde beskrive segmentet. Jeg er 20-30 år, sådan cirka, det kan jeg ikke huske. Jeg nyder at gå lange ture ved stranden. Jeg er studerende, mest på læsesal. Jeg har dårlig samvittighed over at være på overførselsindkomst. Synes ikke, en kop kaffe latte er 25 eller 45 kroner værd. Det er spændt. Jeg synes ikke, det er særlig meget værd, sådan en kaffe latte faktisk. Jeg frygter ikke at kunne klare hverdagens praktiske udfordringer, altså hvis der går hul i mine bukser, hvad fuck gør jeg så? Jeg kan ikke se det konstruktive ved at gå i byen, har jeg været inde på. Jeg vil hellere kunne rigtig meget lidt, i stedet for én ting rigtig meget. Jeg har et studierelevant job, som jeg føler mig uudfordret i. Derfor er jeg her i dag, i stedet for at være på arbejde. Jeg er ikke kredsen med mennesker, og jeg bor i centrum af en storby og vil egentlig gerne have mere plads. Jeg har det dårligt med at gå på McDonald's, men jeg gør det alligevel. Og jeg drømmer om at komme på landet på grund af mulighederne. Nu skal jeg skifte. Fordi vores kæmpe allerstørste udfordring overhovedet, det er, på trods af, at der er masser at komme efter ude på landet, og på trods af, at det er mega sjovt, og man lærer helt masse ved det, så er det der med at falde i drukfælden bare det, der oftest sker. Vi har simpelthen rigtig, rigtig svært ved at få folk inden fra byen ud på landet. Jeg mener, der er jo Aros, og der er jo Kurts mor, og mange andre fede bodegaer, og der er der garanteret også i Viborg og sådan noget, ikke? Så det er den samme problemstilling. Der er så meget kultur inde i byen, så hvorfor skulle man tage på landet? Det er en kæmpe stor udfordring. Og hvorfor er det en kæmpe stor udfordring? Det vil jeg godt have, I svaret på. Så hvis I gider at bruge det sidste stykke tid på lige at sende mig en sms med, hvad kan man gøre, så bliver jeg stående her, indtil jeg kan mærke, at mine bukser vibrerer. Og det mener jeg, I må gerne skynde jer, det er lidt pinligt. Ja, alle må gerne skrive. Jo, det var den. Jamen, I må godt blive ved med at skrive, men tusind tak for i dag.